Hvad er det for en verden, vi er i her? Hvad er det for en verden? Hvad er det for en verden? Hvad, det er ikke en server? Hvor fanden er vi henne? Ja, jo, det skulle sgu da Let's Play-verden, nu kan jeg kende den. Nej, jeg kan ikke. Overhovedet ikke. Men hvad så der? Det er en ny video her. Ikke inden fra Høbidi Høbidi Høb. Eller nogen anden server. Men inden fra Let's Play'en. En verden, vi ikke har været i lang tid, og den er ikke på nok, den skal på hard. Crank it up a notch, eller hvad fanden man nu siger. Men ja, jeg er inde på Let's Play verden. Og det er simpelthen fordi, at det er sgu noget tid siden, jeg har været herinde. Eller, vi har været herinde. Jeg har været herinde et par gange. Ikke noget videre fantastisk. Bare siddet og minet lidt og sådan noget. Ja, jeg prøver at finde min vej ud. Og for at fortælle sandheden, det går ikke godt. Jeg kan ikke finde vejen ud. Jeg er ved at løbe tør for torches, fordi jeg spammer torches hele tiden, fordi jeg er sikker på, at det er ordentligt lidt op, i stedet for at gå rundt med F3-menuen og åben hele tiden og kigge på, hvornår sker der noget, mand? Hvornår sker der noget? Det ved jeg så ikke. Men ja, jeg går bare rundt og prøver at finde ud af, på et eller andet tidspunkt, så ender det nok med, at jeg bare er nødt til at grave mig ud. Det er det, jeg nødsager mig til. Fordi så kan jeg ikke finde ud. Jeg har ingen eneste, det er fem, der er, jeg tror, der er fem forskellige udgange til det her sted. Jeg har været ned, jeg har gået ned til det her igennem så mange steder nu, jeg ikke sammen kan huske det. Jeg kan aldrig finde vejen tilbage. Aldrig. Damn you! Minekraft! Why do you have to be so hard to navigate in? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Så ser vi her, men så kan vi lige få et lille overblik her. Hold da kæft, så spammer man lige lidt for meget. Sådan der. Så skal vi se her, hvor skal vi gå hen af? Hvor skal vi gå hen af? Der henad. Øj, lys. Nå, det blev ikke det vej alligevel, hva? Ja, der skal vi ikke nå. Vi skal opad. Det kom vi så ikke. Vi gik længere ned af igen. Det nu begynder det at virke lidt mere bekendt, må jeg sige. Og der må jeg være ærlig at sige, det er godt, jeg sgu. Øj, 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 ja. Skal ikke noget af det, der lever der. De frunseguder skal vi lige dog ikke have noget af. Hvor fanden skal jeg af? Man kan altid prøve at svømme op af det her vandfald herovre. Kom højere, eller hvad fanden, nej, jeg ved ikke, hvad man siger. Hvad fanden er det, de siger? Geronimo! Der var den. And up we come, og der er fuldstændig mørkt her, bare for fuck. Så lad mig da gå, mand. Yes. Det ser ikke ret ud heroppe. Det gør det langt fra, nej. Det ser ud til, at der er mange monstre. Det ser ud til, at der er sådan krat-agtigt noget her. Spring! Men jeg kan ikke lige være her for vel, det er alt for mørkt. Så der nu. Monsters. The creepy nonnas. Vi skal gøre det fuldstændig sikkert heroppe. Vi skal ikke falde ned eller noget. Så ved vi godt, hvad der sker. Så bliver vi omringet, og så dør vi. Og hvor kære det emerald? Det er overhovedet ikke, fordi jeg har noget af det. Men jeg synes, at det er nemmere at finde det emerald. Det kan godt være, at du ikke finder så meget af det. Men det popper op meget oftere end diamant. Det kan være, fordi at diamant, det ligger sådan godt gemt under alt muligt lort. Og nu har jeg ikke flere torches igen. Har jeg ikke noget træ på mig? Det har jeg ikke engang. Jeg har fence posters. Hvorfor fuck har jeg fence posters? Det hjælper jo ikke en flyvende fis herude. Vi kan få mere træ. Der kan man bare se. Her får vi heldige, mand. Her får vi heldige. Holalalalala. Men bang, det er den sidste. Så skal vi have noget træ her. Ej, min økse er også næsten ikke i stykker. Og jeg hader, når mine ting går i stykker, fordi jeg har sgu ikke så meget af det der diamant der. Jeg har de der 10 stykker på mig nu, og så har jeg en lille bitte smule over jorden. Dem der skal vi ikke lave, det nok være ret så dumt rent faktisk. Sådan der, 64. Så vi går kørende igen for et stykke tid. Så får vi se, om vi kan komme ud af noget frem. Men om der er det der er sket herinde, det er, at jeg har fumset rundt med. Jeg var ikke bare misgravet. Har jeg lavet noget op over jorden? Det er et godt spørgsmål. Det kan jeg ikke huske, fordi det er noget tid siden, jeg har været deroppe. Hukommelse lige i fjeset. Lad os se her. Jeg troede, ja, nu er vi tilbage til noget. Nej, det var vi ikke. Det er en, der altid er der. Det er en, der kommer normalt.
Det er da pisse irriterende alligevel. Du er fucking drøm. Du er da fucking drøm. Du er fucking grim. Det er det, jeg prøver at sige. Godt dansk. Dansk i the face, man. Nej. Okay. Heller ikke den vej. Jeg tror aldrig, vi finder ud af, finde ud af noget fra. Hold da kæft. Ej, vent lige. I see stuff. Eller, jeg faktisk ser ikke en skid, det er pisse mørkt. Men jeg kan se noget, der muligvis har vej ud. Hvor langt er vi over? Vi er på 20. Ikke helt langt nok. Men vi nærmer os. Ja. Fuck it all. Up we go. Så håber jeg bare, vi er nogenlunde tæt på. Undskyld mig lige. Hold da kæft, man. Undskyld. Lad os se her. Hvor langt er vi væk fra? Jeg kan ikke huske, hvor det er. Jeg kan ikke helt huske, hvor det ligger henne på. Eller, jamen, nej, jeg kan ikke huske, om det er inde på Herbcraft, eller om det er herinde, hvor jeg ligger på 1500. Eller minus 1500, plus 1500. Jeg tror egentlig faktisk, det er inde på Herbcraft, at jeg gør det. Og det er til nu, når jeg tænker over det. Vel, akker vi. Det må vi tage med kramski. Det giver ingen mening. Skal det? Det tror jeg næppe. Super. Lad os fortsætte livet uden... Oh my god. Vent lige. Hvad skal det her? Og det vi ser her, det er, at vi er kommet ind i et nyt område. Det er spændende. Vi har endnu ikke fundet noget, noget liv herinde. Det ser ud til at være efterladt, på grund af de dårlige forhold til at overleve. Og også bare, at der ikke var nogen måde at komme ind på, før jeg kom. Eller det er i hvert fald ikke sådan, det ser ud indtil videre. Det eneste levende herinde, det ser ud til at være svampe. Det har vi nok af i buksen. Så det skal vi ikke have mere af. Nu er vi på vej nedad. Det var nu ikke meningen. Det var ikke planen. Vi er ved at gå væk fra planen af. Vi ødelægger det hele lige nu. Og det var en blind gyde, vi gik ind i. En blind gyde. Om der er nogen anden vej måde ud, eller noget, ja. Om der er nogen anden måde at komme ud herfra, det har vi endnu ikke fundet ud af, men vi fortsætter undersøgelserne, lige så snart vi er tilbage efter den reklamepause. Og det var så den reklamepause, og det var virkelig nogle virkelig reklamer var. Husk at købe det hele, husk at købe det hele. Og vi går videre. Vi ser en ravine her. Det var det ikke, nej, det var en hul. Hvor der er en spawner. Det er ikke nok, nu håber vi ikke, det er en. Nu håber vi, det er en edderkoppespawner, fordi at ellers kan alt muligt komme ud af det der hul der og angribe os. Det var det ikke, nej. Jeg er ved at blive set ild til. Jeg brænder. Du dør. Jeg brænder. Jeg har ingen spand på mig. Jeg håber ikke, at jeg dør. Nu får vi se. Det gjorde jeg ikke, nej. Det var heldigt. Og nu stopper vi kraften med det lort, der det var pisse til noget. Bad Santa. Øj, du smed en gul rød. En gule af de rødder. En af de gule rødder. Der er ingen adgang her, du. Hvad fanden tror du lige, du er? Du er ikke prins Marley, vel? Eller Mali, eller? Ja. Ting. Stof. Ej, vi kan ikke tage noget af det her endda. Er der noget af det her, vi ikke behøver? Ja, den der behøver vi ikke. Behøver vi mad? Hvem gider have mad, hvis jeg sidder? Nej. Det er så pissigt, at de ikke stakker det med, mand. Det er da så fandvittig åndssvigt. Hvad er der over den anden her? Heller ikke det helt store, kan man ikke sige. Sådan der. Så tager vi den der alligevel. Så tager vi det der. Og er der ellers andet, vi kan smide ud? Det tror jeg er næppe. Super. Så fortsætter vi Ej, nu stopper vi. Stop det selv, mand. Stop det selv. Okay, så ikke mere træ heller. Super, så går vi lige her ind. Video settings. Mood. Op til brightness. For så kan vi også se noget, når vi kommer ind i de mørke områder af verden. Uha. Yes. Hvor filmen var det lige, jeg kom op hen? Jeg kom op herinde omkring, tror jeg. Jeg fik en svamp, så jeg ikke har nok af det i buksen. Haha, grin. Jokes. Jeg ved det.
Plains. Så det ser godt ud, at det er i Plains, fordi hvis det ikke var i Plains, så ville det være et hæve at komme ud hernede fra, fordi at hvis tænk, hvis der var high, eller high hills, eller extreme hills. Yes. Extreme mountain, eller hvad de nu hedder. Jeg kan sgu ikke huske det. Men og det er ikke godt. Det ved jeg godt. Så vil det, så tænk, vi skal op i et bjerg. Tænk engang, det ville være forfærdeligt, hva'? Jeg tror jeg ikke, jeg vil kunne overkomme det. Jeg tror, jeg vil gøre sådan nu inden da. Ej, hvis er det for noget? Hvor er vi henne? Er det, hvad jeg tror, det er? Kan jeg lugte græs? Nyslået græs, venlig. Det var det sgu. Det var det sgu. O, M, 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 M. Lidt mere M. G. Hvor er jeg henne af? Hvor er jeg henne af? Det ved jeg ikke. Vi lukker den der ned der. Og vi løber her. Jeg tror, at huset, eller... Det er det fandme. Oh my god. Hvad fanden kommer det fra, det der? Var det æg? Det var det. Du skal for fuck ikke springe her, mand. Det er my area. My domain. Hvad fanden ved I, mand? Jeg er en skilled warrior in the arts of svær. Og ikke bare hvilket som helst svær, men Diamantos Sværdos. En oldgræsk kampsport. Ja. Yeah. Fuck af. Og kampsporten går simpelthen ud på at slå den fjende, indtil han dør. Det er, man skal være highly skilled, du skal virkelig have nogle skills for at kunne, for at kunne udføre de moves, der gælder. Så som, lad mig demonstrere, slag, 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 blok, slag. Det er, det kan tage flere år at lære alle movesene perfekt, og blive en true master of the arts. Men når det endelig sker, så er det fantastisk. Sådan der. Min vandelevator. Hoj! Og det er simpelthen sådan, der ser ud hernede. Har jeg lavet noget andet? Det kan jeg ikke huske. Jo, der er en ting, jeg lavede. Jeg kan ikke huske, hvad jeg havde lavet sidste gang hernede. Men jeg mener ikke, jeg har lavet den her. Jeg tror, jeg lavede det på en anden måde. Men jeg kan godt lide det. Man kan ikke gå igennem noget sådan noget, hvis jeg ikke har sagt det. Altså den her bue her, det er lækkert. Det ser så godt ud, synes jeg. Det ser fandme så lækkert ud. Og der skal ikke være tag på. Hvem giver tag? Det er for gamle for mennesker. Jeg har lavet et lille soveværelse herinde. Bare sådan natty natty, hvor jeg har tænkt mig at lave en så når jeg lægger mig til at sove, så slukker lyset. Fordi vi sover ikke med lys. Vi er rigtige mænd. Vi behøver ikke netlamper. Jo, vi gør. Nej, vi gør ikke. Og ellers så har jeg lavet den her over. Babam. Du skal godt nok lige gå herom for at lukke ned, men det er bare fordi, at hvis det nu skulle ske, at der skulle komme nogle monstre, så vil vi helst ikke slås med dem. Stof. Og det her, det er simpelthen min chester med alle mine diamanters. Go! What the fuck, man? I'm trapped. Oh yeah. Det gælder bare med at slå sig ud af det hele. Du er lidt langsom, end du plejer at være, synes jeg. Oh well. Wow, laggy lag, man. Ikke Lucky Luke, men laggy lag. Lucky lag. Lucky Luke. Laggy Luke. Lucky lag. Vi skal hele vejen rundt. Det går ikke, vi går ikke halvvejs. Her har jeg en masse jern. Jeg kommer lidt mere jern. Jeg kommer også lidt mere guld. Lidt mere kul, fordi det mangler vi ikke rigtig noget af, men stadigvæk retter af. Og hvad fanden kan vi gøre her? Vi kan tage de her... Og smid dem derind. Du bare, ej, for helvede. For helvede, så tager vi også den der, så tager vi også den der ind. Jeg har så meget lort, og jeg skal snart have organiseret det. Ja, idé til projekt herinde, mand. Idé til projekt! Let me get. Prøv lige at vente lige her, det her. Så tager sådan der. Og der er et behov, der gør det. Bum. Storage room. Oh my god, det ved du godt. Jeg overrasker jer mange. Og det er vildt. Storage room. Jeg kan næsten ikke selv tage de følelser, der flyver igennem mig lige nu. Det er rent faktisk så vanvittigt, at jeg lige har skidt i buksen. Okay. Men til at starte med.
Emily begynder på Story Room, og inden der sker alt muligt fedt, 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 fedt. Jeg tror, jeg laver Story Room derovre, faktisk. I gæt. Ikke sikker. Det er i hvert fald, hvad jeg laver på en af de her år. No sure yet. Eller jeg laver det helt andet ting. Jeg har en anden, dag i en anden idé i hovedet. Ja. Men vi skal også have fundet på at lave noget her. Hvad fanden kan det være? Hvad fanden kan det være? Det ved jeg ikke. Der skal være ligge, der skal ligge skuld. Nej, det skal ikke. Vi skal have græs. Anyways, har jeg lavet noget andet inde i Nether? Nej. Hurtigt og kontant. Nemme nemme svar. I forstår det hele. Jeg forstår ikke skid hvad jeg siger. Men I forstår det. Og så længe jeg gør det, så er det godt. Træk frem herovre, den er som det altid har været. Og ellers så tror jeg ikke, der er meget mere at sige her, end at vi ses næste gang. Måske lidt kort video. Men bare lige tilbage ind der svælt, ikke? Ses næste gang. Håber det bliver hyggeligt.